Hej, Marie. Hvor er jeg? Du er i tryg kammer. Du kommer aldrig nogensinde ud. Jeg fatter ikke, hvorfor du ikke tager rest af din sygeordnung. Det er fint, nej. Jeg har det faktisk godt med at komme tilbage. Jeg kan ikke sende dig tilbage til drabsafdelingen. Og det ved du også godt. Der er ingen, der gider arbejde sammen. Det er kun min beslutning. Justitsministeriet har givet klart penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Arbejdet består i at genlæse henlagte sager fra de sidste 20 år. Du brokker dig altid over de andres arbejde. Det måske lige være noget for dig. Du får tilknyttet en assistent. Hej, Assad. Sig til, når du ved, hvad for nogen sag du vil starte med, så. Hvor er det Lyngård, kan du huske hende? Ung, smuk. Ikke? Prøv ud for den færge der. Slut, færdig. Vil du slæve din hjerneskade lillebror ombord på en færge, hvis du havde tænkt at hoppe ud? Jeg har ikke nogen hjerneskade lillebror. Nå. Hvad fanden laver du overhovedet med den sag? Den er lukket. Hun begik selvmord. Hvis jeg bliver myrdet, vil du så ikke love mig, at du ikke tager den sag? Marita var sammen med en mand på en anden kongres i Sverige. Vi skal finde ud af, hvem der deltog. Luk Marita Lyngård-sagen nu og skriv 2-siders rapport. Marita, har du lyst til at se, hvem jeg er? Har du fundet ud af, hvorfor du er?